Velkommen til. Det er jo virkelig fantastisk at se, at så mange ville bruge tid på at komme med til den her lancering af Erasmus Plus. Det vidner jo om den enorme interesse, der har været og er for Erasmus-programmet. Det er jo et enklere og mere effektivt program, og så er det et noget mere velbeslået program, end det har været tidligere. Det nye program samler alle tilskud til uddannelse, ungdom og idræt i et program med navnet Erasmus Plus. Men de velkendte navne Erasmus, Leonardo da Vinci, Comenius, Grundtvig og Aktiv Unge bliver videreført under det nye Erasmus Plus. Det bliver et enklere program, og det bliver som sagt et større program end nogensinde før. Men der er masser af andre plusser i Erasmus Plus. Nemlig bedre mulighed for samarbejde på tværs af uddannelsessektorer og på tværs af formel og ikke formel læring. Erasmus Plus vil også byde på flere muligheder for mobilitet og samarbejde med lande uden for Europas grænser. Og endelig i højere grad vægte samarbejde med virksomheder og dermed styrke de unges forudsætninger for at få et job. Bagsiden på det berømte postkort med teksten "Send flere penge" er blevet læst. Og ikke alene er der kommet langt flere midler til, der er også kommet flere muligheder. I Erasmus Plus der vil de studerende ved videregående uddannelser altså nu kunne rejse til lande uden for Europa, og de vil kunne låne penge til en kandidatuddannelse i et andet europæisk land, hvor der måtte være betaling. Og de vil tilmed kunne tage på praktikophold i udlandet, efter de har afsluttet deres uddannelse. Med andre ord, vi mener det er alvorligt i Europa, når vi siger, at vi ønsker mobilitet af studerende på tværs af vores grænser. Og det handler ikke kun om studerende på de videregående uddannelser. Erasmus Plus giver en international dimension til hele uddannelsesverdenen, fra ABC til PhD. Og til unge og voksne uden for det formelle uddannelsessystem. Erasmus Plus når hele vejen rundt. Det her nye program falder utrolig fint i tråd med regeringens ambitioner. Vi skal være et åbent land, som bruger de muligheder, globaliseringen byder os på. Og det gælder i høj grad på uddannelsesområdet. Derfor er vi også kommet med en handlingsplan for internationalisering af de videregående uddannelser. Fordi en international dimension i ens uddannelsesforløb er uvurderlig for den enkeltes personlige udvikling og muligheder i livet. Det handler om kvalitet, det handler om sprogkompetencer, og det handler om kulturforståelse. Og derfor vil jeg også gerne understrege, at internationalisering af uddannelserne er ikke et spørgsmål om at have et internationalt element i tillæg til den ordinære uddannelse. Det skal være en integreret del af uddannelsen, og jeg ser det som en afgørende del af indsatsen for at styrke kvaliteten og relevansen af de uddannelser, vi tilbyder. Den overordnede målsætning er, at vi skal have flere studerende på studieophold i udlandet, vi skal fremme de internationale læringsmiljøer i Danmark, og vi skal styrke de unges fremmedsprogskompetencer. Og her kommer Erasmus Plus til at bidrage meget væsentligt. Men det er altså ikke kun i handlingsplanen, vi sætter fokus på det internationale. Med den nye skolereform får kommende elever nu engelsk fra 1. klasse og tysk eller fransk fra 5. klasse. Og vi har også en løbende ambition om at gøre det lettere at oprette internationale linjer og internationale grundskoler. Erasmus Plus og vores ambitioner flugter derfor rigtig godt. International udsyn er og bliver en central kompetence, og vi kommer med programmet hele vejen rundt. Fra folkeskoler til universitet, og fra unge uden for den formelle uddannelse til voksne, der vil opkvalificeres. Deltagelse i et hvilken som helst af Erasmus Plus-programmerne giver udsyn, giver dannelse og giver evnen til at vælge sin egen vej gennem livet. Det giver inspiration, og det skærper i sidste ende også fagligheden.